For 5000 år siden vokste det opp en øy fra havet i Kattegat. En øy som i dag har over 2300 fastboende, og som gjester 110 000 turister hvert eneste år. Øya ligger rett utenfor Frederikshavn i Danmark, og vår reise tar utgangspunkt i Læsøs hjerte. For å komme hit må man reise med ferje fra Frederikshavn. Læsøferja er i dag den eneste fastlandsforbindelsen, og en praktisk og behagelig måte å reise ut til Læsø på. Sykkel er ofte et bra transportmiddel. Øya er liten, og opplevelsene er mange. For øyboere er havet en viktig del av livet. Og dette er ikke noe unntak på Læsø. Her livnærer mange seg på fiske, og hummeren er kanskje den viktigste inntektskilden. Læsø er spesielt kjent for jomfruhummeren. Den går på flere hundre meters dyp, og her har man den største eksport av jomfruhummer i Europa. Østerby havn er den delen av øya hvor fiskeindustrien på Læsø er samlet. Vesterø havn, derimot, er mer tilrettelagt for turismen. Hit kommer båtturistene seilende inn fra hele Skandinavia, til et lite samfunn som er godt tilrettelagt med båthavner, hoteller og restauranter. Havet rundt Læsø er rent og klart, og har et svært innholdsrikt dyreliv. Og ikke minst store områder med korallrev. Noe som igjen gjør øya til et interessant mål for både dykkere og båtturister. Vårt første besøk på øya er Læsø saltsyberi. Her har de tatt vare på gamle tradisjoner, og tilbyr turistene et innblikk både i gammeldags saltproduksjon og i Læsøs historie. I gamle dager var det biskopen i Viborg, der ble rig, nå er det meg. Nå er det du. Og det er bare sket, det sier jeg deg. Ja, vær så god og stille jer rundt om ildstedet, så skal jeg prøve å forklare jer litt om hva det går ut på. Mitt jobb er at syde, og jeg syder salt. En saltsyder bisse, det har man meg kalt. Jeg står som kong Christian i rør i damp, og tørrer min panne med en kølesvamp. Du er på et saltprosjekt, der kun har til ambisjon å lave salt som vi gjorde i gamle dage. Altså, alle andre kan lave et moderne, raffineret salt. Det er ikke noen kunst, det har man teknologi til. Men å lave salt, som man gjorde det lige efter vikingetiden, det er spennende.
Og det er Læsøs historie. Så vi står på gammeldags maner og laver saltet sådan, som de gjorde det. For os er det spændende at kan følge processen fra vandet, vi henter ind fra brønde, sydeprocessen, tørringen af saltet, og så ender vi med at have et produkt, vi kan sælge til gæsterne kommer. Det er en total oplevelse, og det er sket. Vil du have en kop kaffe, Olav? Og om kveldene lages det teaterforestillinger for barna. Kone, de havde, ja, de havde fejet og prydet ind i den store sal. Og I ved jo, især de voksne måske, det kan godt have lidt betydning for turismen. Men det kunne Loke ikke tåle. Så han ødelagde festen, fordi arh, han... Sig nu stille, Ægir. Du mistede en træl, og hvad så? Var så var det vel heller ikke værre. Jeg var da også imponeret over alt det flotte og festlige, jeg havde gjort ud af det. Jamen, Loke! Det var da ikke bare flot. Nej. Det var simpelthen det ypperste, Lasse kunne præstere. Og husk på, det her, det er en fattig ø. Og alligevel bød de os alt det bedste, de havde. Både mad, øl, pænt. Ja, det hele, Loke. Ham med Loke. Loke der. Han er ikke kun, som I tror, han er. Nej, han er et spejlbillede. Et spejlbillede på os alle sammen. Et spejlbillede på det onde. Men også et spejlbillede på det gode. Tak for jer. Når man syder salt, så betyder det, at det er lavere temperatur end kogepunktet. Og det betyder, at vi får frasorteret nogle bittersalte, men beholder mineraler, sporstoffer og jod i saltet. Og jeg vil sige det på den måde, at der er få steder i verden, hvor det kan lade sig gøre, men man bør også nævne, at det engelske Maldon-salt og det franske Bay-salt fastholder gamle traditioner, ligesom vi gør. Og det er altså nogle gode venner at have i verdens sammenhæng, at man ude omkring nu har fået øjnene op for at bevare gamle håndværkstraditioner. Ja. Sådan. Og sådan er det altså 12 timer undervejs, før man skifter position. Og så går der 7 døgn, og så indtager man altså rensningen af panderne og starter forfra. Så sådan er det at syde salt. Så er der ikke mere af den, så kan vi fylde vand i den. Så er det et færdigt salt. Vi gør intet for at rense hverken lage eller salt. Det bliver altså et naturligt inddampet salt, der indeholder meget mineral, mange sporstoffer og meget jod. 93% renhed i gennemsnit. Det betyder, at der er både vand, kalk, magnesium, mangan, selen, kobber, jern, magnesiumsulfat, calciumkarbonat, anhydrede sporstoffer, 168 ting og jod. Og så er der samtidig nogen, der siger halleluja. Men i hvert fald kan vi sige, at det giver en god smag, en kryddersmag. Og for den, der mangler, kan der hentes et tilskud af mineraler, sporstoffer og jod. Jeg plejer så ud over det nævnte at sige, at der er også en anden tillægsgevinst, som jeg selv har haft glæde af. Det viser sig, at ved hyppig brug af læsøsalt, så bliver man meget smuk. Og egentlig går jeg selv rundt som et videnskabeligt bevis. Jeg har igennem 10 sæsoner taget 3 gram salt om dagen. Og da jeg startede ud, der var jeg suverænt øens grimmeste skolelærer. Jeg har nu opnået det, man kunne kalde et mirakel her foran. Jeg syder, og jeg syder salt. En salt syder, og bisse, det har man med. Jeg står som kong Christian i et højere dam. Og hører min pande med en kølig svang. Hvad syder og er salt af mig, og så er røg. Min øje, det sviger om min lunge for mig. Det smager af køn, det sammen lurer jeg alt. Men jeg ved, det er Læsøs aller sydeste salt. Mine forfædre syede i 500 år. Men saltet blev sluppet af ham i Viborg. Så Læsø har fået et nyt sydelav. Og inddamper saltet i den af vort hav. For det syder af saltdamper, roser af røg. Mit øje, det sviger og min dumme for mig. Det smager af følpis af malurt, ja. Men jeg ved, det er Læsøs aller sydeste salt. Det rike aktivitetstilbudet på øya kan bidra til mange spennende opplevelser. Skal du se. Skal du spille den, ja?
Ved å leie en kano eller låne denne fra hotellet kan man også oppleve øya fra sjøsiden. Det arrangeres havfisketurer og selsafari i området rundt Nordre Rønner. Og vi fikk en guidet omvisning i regi av Hotell Strandgården. Hotellet er spesielt opptatt av ferske råvarer. Og på Lessø vokser kantarellene i stort omfang. Det er deilig. Ja, det er riktig skønt. Og så går jeg som regel mot her. Der kan du se, der er masse kantareller her. Pleier det å være mye i det også? Der pleier å være rigtig, rigtig mange, men dessverre så blir de blir ribbet. Mm. Ja, fordi der er mange gæster, der er helt vilde med dem. Ja, ja. så bruger vi naboerne som regel, som kommer og siger, at de har nogle kantareller til os, ikke også? Og så får de en god middag i restauranten, for eksempel. Er det liksom den størrelsen? Den er flot, den plejer, ja. Det er sådan, det på en måde skal se ud. Den er fin. Ja. Masse insekter er der også. Det var en fin en her. Er det vanlig at de er på den størrelsen her, eller? Ja, de plejer at blive, de må gerne blive lidt større. Lidt større? Ja. Ja. Og sæsonen på disse her? Ja, det er nu, og det er så en måned frem. En måned frem, ja. Den er fin. Ja. Vi bruger frisk, nyplukket alt fra øen, så meget som overhovedet muligt. Og ikke noget, som har været i en dybfryser eller frossen fisk eller noget. Alt frisk fra havet, simpelthen. Ikke? Alt er friskt. Og laver fine fiskebuffeter og for eksempel kantarelsuppe nu, ikke? Så, nu tror jeg, vi er ved at have nok kantareller til i aften til suppen. Se. Der bliver det dejlige suppe i kvall. Ja, der bliver rigtig godt. Okay. Strandgården er et lite hotel med et gourmetkjøkken utenom det vanlige. Her legges det stor vekt på at gjestene skal kunne få en kulinarisk opplevelse. Og etter et godt måltid er vi klare for nye naturopplevelser. Vi drar til Rønnergården for å bli med på ridetur med islandsponnier. Og Inge-Lise er klar i sin tale når vi spør henne hvem hun har tilrettelagt for. Det er familier som kommer hit. Og ofte så er det sånn at det er børnene som vil komme og ride, men så ender det med at de voksne også er veldig interesserede. Og det som er perfekt her med det er at vi kan sælge en pakke, hvor man ikke behøver at tænke selv. Du får det hele, der er arrangerede rideture, der er alt mad og er ordnet. Vi kan faktisk ride ud i både skov og hav til stranden og igennem vand. Og her syd om Læsø, der er det sådan nogle lavgrundsområder, hvor man faktisk kan galopere igennem vand. Der er sådan et rigtig stort område, og hvor der ingen andre mennesker er, så der er ligesom frit frem for ridning. Når det er islandske heste, jeg har valgt, så er det fordi, at de passer til både børn og voksne og begynder at øve. Og så har de den ekstra gangart, som hedder tølt. Og der sidder man helt roligt i sadlen. Det er en firetaktet bevægelse, som gør, at man kan sidde helt ned, så det bumper ikke så meget, som hvis hesten traver og galopperer. Så de er perfekt til sådan en naturridning her. Og for de som ikke ønsker å ri hest på Rønnerne, har Rønnerbussen en 4 timers guidet tur. Hei! Har du nettopp landet? Ja. Kom lige for, det var ikke 2 minutter siden. 2 minutter siden. Ja, ja. Det er et stykke tid siden, jeg har været ude at springe. Så
det var rart i dag med sådan et godt vejr, og så det giver lidt af et kig. Det prøver jeg bare. Kan jeg få blive med? Ja, hvis du har lyst, så har jeg i hvert fald muligheden for at give dig muligheden. På museumsgården står Lessø-drakten i sentrum. Det arrangeres folkedans og underholdning basert på gamle tradisjoner og klesstiler. Museumsgården har kanskje øyas best bevarte tangtak. På begynnelsen av 1900-tallet var alle tak på Lessø belagt med tang. Men i dag er det kun 22 igjen av disse som har ivaretatt denne unike kulturarven. Og en av disse er norske Jorunn. Hun kom hit sammen med sin mann på slutten av 80-tallet. I dag driver hun keramikkverksted og er tydelig inspirert av omgivelsene. Og dette er serien Himmel og Hav. Ja, og ideen det får man jo her i naturen. Hvis du bare går og setter deg på stranden og ser utover havet, så får du det hele i fanget. Så jeg synes det har blitt gode farver. Nydelig. Jorunn er svært opptatt av å bevare denne tangtradisjonen. Da vi kjøpte det for 12 år siden, så var jo hele huset falleferdig. Så hadde ikke vi kjøpt det, så hadde det ligget nede. Men vi så ikke så mye på huset, vi så på tomten og omkring huset. Vi har jo 36 mål, og naturen var jo fantastisk. Men min mann, han ryddet opp, og vi lærte alle øyas håndverkere å kjenne, og fikk satt huset i stand. Veggene var jo grønne og holdt på å rase ned, og taket var elendig. Men tangtak skulle vi ha. Og da var det å dra på stranden og samle tang. Den kommer inn åletang, og den kommer inn om høsten. Det er tangtak utenpå, men der var det halm og strå der hvor de hadde dyr. Så her var jo bare et hull da vi kom hit, det var stall. Så min mann har vært kjempedyktig og lagt så fantastisk fint galleri for meg her. Men jeg synes det er deilig å skape i leire, for du kan få til hva som helst. Men du må ha ro og være opplagt. Så det er ikke noe vits i å gå og sette seg til leireskiva når man er sliten. I Byrum er det alltid aktiviteter for voksne og barn. Og for de som er interessert i kunst og kultur, er et besøk på Luddes hus å anbefale.
Her stiller både lokale og utenlandske kunstnere ut sine kunstverk. Lessø har lang tradisjon med ullproduksjon og eget design. Lessø-kofta kan derfor være et godt valg hvis man ønsker å ha med seg et minne hjem. Lessø har en spesiell og særpreget natur. Og som ellers i Danmark er det flatt, men variert og eksotisk. Det bygges stadig feriehus langs sanddynene. På glasskjelleren får vi en bekreftelse på at det kan skapes kunst av glass. Lessø Seaside Golf Club har skapt et konsept som burde være perfekt for tilreisende som er glad i golf. En 18-hulls golfbane, egen treningsbane, og alt dette i naturskjønne omgivelser helt ned til sjøkanten. Vi får mange turister, især i sommersesongen, som kommer og som vil gerne prøve å spille golf for første gang. Og det kører vi som regel med kurset hver morgen kl. 10. Så er der et hold på 10 personer, som prøver først at få de grundprincipper at vide, og så lidt regler og lidt sikkerhed. Og så får de lov at spille på vores lille bane, det jeg kalder Kravlegården, resten af dagen. Og det er altså på mange måder den vej, at man kommer i gang med at spille golf. For hvor de går hjem, hvor de kommer fra, og så tager de, altså, eller fortsætter med at spille golf. En gang i uka arrangerer golfklubben fiskebuffet i sin egen restaurant. Denne ligger helt inntil banen og leilighetene, som er en del av det totale tilbudet. En av Lessøs virkelige fargerike kunstnere er Anne Julie. Hun driver eget galleri som skulptør og billedkunstner. Og her har vi så alle spektrets farver. Og jeg har så valgt at bruge et års tid på at sætte op på malerier alle de farver, som jeg har i mit liv. I tillegg har hun egen pipeproduksjon,
og har blant annet laget piper for Henry Kissinger. Det er jo bare så flott. Og den her pipe, det laver ud af merskum. Og merskum, det hedder sisjam, og det finder man under vandet. Og det er et fantastisk materiale, hvor man gør det vådt, og så kan man sidde og skære i det og lave de skønneste skulpturer ud af det. Men så har vi jo så bruyère-roden. Og der er det jo igen her overtegningen, som interesserer mig. Rent skulpturelt, det betyder ikke, at den smager bedre, fordi årene er sådan. Men jeg elsker at lave det som skulpturer. Sykkel er altså et anbefalt fremkomstmiddel, hvis man skal utforske Læsø. Her finnes utleieforretninger, som kan tilby en grei sykkel til en rimelig penge. I tillegg finnes det et godt utvalg av fine restauranter og overnattningsmuligheter. Dette er Hotell Havnebakken. Og dette er leilighetene på Nygård, som også er tilknyttet golfklubben. Og dette er Gammelgård ferie- og aktivitetssenter, som tilbyr komplette, romslige leiligheter. Bare en kort båttur fra Fredrikshavn ligger tangtakenes hjemland, Læsø. Og her blir turistene tatt imot på ekte dansk maner.